Ja, svært er det jo ikke. Så skal vi se klassens næst sidste startende. Han har ikke lige så meget erfaring som den foregående, men han har det med hjertet med sig. Byd velkommen til tyske Philipp Rüfing og Quincy. Så var han tæt på at slå værmesteren her. 33,46. 33.46 seconds and in second place. Foreløbig anden plads her til Philipp Rüfing. Og de kan altså være skræmmende, vores tyske gæster. Vi har en mand på banen. Sidste mand. Han er fra Mexico.